Hej YouTube. Det er I de første måneder her. Og jeg er tilbage med en lille vlog. Det er nummer 6 nu. Jeg har en nyhed. Det er fordi, at jeg har oprettet en ny kanal på YouTube. Der kommer til at blive et link i beskrivelsen dernede, ikke? Hvor jeg så... jeg tænker på, at jeg vil starte på en frisk. Fordi at jeg er slet ikke den nuværende kanal, men den er bare svær at finde. Det giver ikke så stor succes igen. Så jeg tror, jeg laver en ny. Og jeg er blevet klippet. Det er fint, ikke? Nej, så det er i hvert fald det, jeg gør. Der er planen. Jeg har lige lavet den. Nu. Og så skal jeg på den kanal, den hedder Emilers Gameplay. Så vil jeg nok lave noget forskelligt. Det vil være vlogs, det vil være gameplays, det vil være alt muligt. Og så skal jeg også på et tidspunkt få lavet mig en intro til min kanal. Så bliver det dejligt. Hvis der er så nogle af jer, der tænker, ej, nu missede vi så det sidste afsnit af Let's Play. Nej, det gør I ikke, fordi jeg vil lige lave det sidste afsnit af Let's Play Minecraft på vores gamle kanal. Og jeg vil nok også lige afslutte en sæson hardcore, som jeg nok også lige vil lægge ud. Men som sagt, jeg laver en ny kanal, og linket kommer i beskrivelsen. Det var altså denne lille vlog. Vi ses.